Kroppen skal være din glas, en drink eller et vinglas, så tager jeg lige din plads. I sengen, hvor de laner ryger rundt, jeg hans træner, og hun en del af min fanskare, men det er ikke fordi jeg klager. Hvorfor kan du lide musikken? Hvorfor du valgte rap og ikke pop, for eksempel? Okay, jamen det hele startede faktisk på Alme skole, hvor vi havde om rim og sådan nogle ting. Og jeg hørte meget Eminem, og så fik vi om rim, og så fandt jeg ud af, at jeg var god til at rime. Så jeg interesserede mig samtidig pludselig for rimene her i dansk timen, og pludselig så kunne jeg også godt lide at høre rapmusik. Og jeg lavede en masse remixes og sådan nogle ting af forskellige musik, så jeg lærte at blande musik på en primitiv måde, men det var stadig musik. Og så begyndte jeg at prøve det selv ved at optage min stemme på et webcam-mikrofon. Ja. Yes. Okay. Hvorfor er det vigtigt for dig ligesom at komme ud med din musik til folk og få det ud på YouTube og dele det på Facebook og sådan nogle ting? Jo, altså nok mest i starten, der var det meget vigtigt for mig, fordi at jeg havde mange ting, og jeg har oplevet mange ting i mine unge perioder, fra da jeg startede for cirka 14-15 år til nu, som jeg er 18, jeg er lige blevet 18. Og der udtrykker jeg mig faktisk på den måde, at jeg skrev de her tekster ned, og det kunne være om nogle dårlige ting, det kunne være kærlighedssorger, det kunne være noget ballade, man havde lavet. Det kunne også være nogle gode ting. Og den måde, dem udtrykker jeg på, og det vil jo sikkert være helt direkte, men også snarere indirekte, at udtrykke mig om det. Og det synes jeg var fedt at gøre, og mærke folks bekræftelse. Okay, hvordan startede det? Hvordan startede det her? Det startede med, at som sagt, at jeg lavede de her, jeg lavede det her rim. Jeg lavede det her rim på Alme skole, og jeg hørte det her Eminem, og jeg begyndte at sidde derhjemme og lære Eminems tekster udenad, og sad og rappede noget på dem og sådan nogle ting der. Og jeg kunne også rigtig godt lide LOC og Uso og alle de her slags musikere. Og det hele startede egentlig bare for sjov, som en hobby, men det endte med, at der er nogen, der synes, at jeg var så dårlig, at jeg skulle svinges til. Så jeg blev svinet til af nogen, jeg ikke kendte på internettet, som så gjorde, at jeg svarede igen. Og mens jeg svarede igen, så forbedrede jeg mig automatisk, og synes, at det blev faktisk ret sjovt det her. Og så kom jeg ligesom med i det, der hedder gamet, og det var sådan, jeg startede. Hvad er ligesom sådan hip-hop-kulturen? Hvad er det for dig? Er det stilen, eller er det kun musik? Eller hvad synes du om det? Hvad betyder det for dig måske? Det er jo det jo. Altså, den har, min mening og mine holdninger til hip-hop-kulturen, den har ændret sig meget fra da jeg startede til nu. Dengang du kan jeg godt lide helt store bukser og stort tøj, og man skulle bare keep it real. Og der skulle ikke være noget med at gå pop her, og man skulle bare lave det som lidt gangster små muligt og sådan noget. Bortset fra, jeg rent faktisk slet ikke var en gangster. Jeg tror bare, jeg var en dreng, der var lidt smart. Men jeg synes, at hvis man kan lave noget rigtig fedt hiphop, så er det sgu lige meget, hvordan du ser ud, eller hvordan du klæder dig, eller hvordan du er. Selvfølgelig hjælper det lidt på det med, at man har en hiphop-stil, men da jeg ikke betragter mig selv som decideret hiphopper, men bare en rapper, som gør, hvad jeg har lyst til, så vil jeg ikke kalde mig selv for en hiphopper. Okay. Kan du se nogle positive ting? Hvad for nogle ting, synes du, der er positivt? Ja, både rap, men bare som hiphop generelt. Jamen altså, hvis man kan finde ud af det, eller om man bliver bedre til det og forbedre, så man har det godt med det, så som person, ligegyldigt hvem du er, og også hvis du er en usikker person, så kan du opbygge en helhedsmasse selvtillid. For det første. Du kan blive meget social af det. Det kan også godt. Du bliver bedre til at finde ud af noget med nogle ord, rim og hvordan du opsætter ting, og du får ligesom en interesse. Det er jo sundt for et hvert menneske at have en interesse og have en hobby. Det er ligesom alt muligt andet som fodbold eller ridning eller håndbold eller hvad andre nu laver. Ja, kan du så også se noget negativt ved det? Selvfølgelig. Jeg kan se en masse negativt i det. Normalt, når man kommer ind i sådan en hip-hop-omkreds, så kommer du meget ud i meget med at drikke meget øl og ryge en masse hash og meget grimt sprog og mange mennesker, som kunne hakke ned på dig verbalt. Og mange mennesker er måske ikke, der er mange mennesker, som måske ikke altid har så ret skoven i låget.
Så det bliver måske ikke kun verbalt, men også fysisk senere hen. Men det går også om på, hvilke baner der man kommer ud i. Jo. Det er jo derfor, at der er både hiphop-kulturen og så der er alt muligt andet. Men lige præcis den kultur, den kan godt være lidt slem en gang imellem. Okay. Hvordan fylder rap og alt det, hvad skal man sige, alt det, fordi der er jo ligesom sådan noget, der er lidt sådan noget hype over der lidt, fordi det er en andre år. Hvordan fylder det, hvordan er det ligesom at være sådan næsten et offentligt menneske udad til, eller sådan? Folk ved jo lidt, hvem du er, på en eller anden måde. Ja, altså, uden at lyde for selvglæder, så er der faktisk rigtig mange, der ved, hvem jeg er efterhånden, jo. Og det er jo, altså, i starten, der var det meget sådan, lokalkendt-agtigt. Men efter jeg kom ud lidt mere, og jeg har været meget med Emilio, er der mange kanaler, der sang med ham også, så begynder man ligesom at blive set meget rundt omkring. Og hvad var det nu spørgsmål, var helt præcis? Det er i hvert fald, fylder det meget i din hverdag, ja. Og hvilken indflydelse har det haft? Ja, okay. Og det fylder mega meget i min hverdag. Jeg laver jo ikke andet til hverdag. Der er mange, der synes, jeg er dum, at jeg har droppet det faglige, men det er ligesom noget af det, som jeg føler for, noget af det, som jeg lever for. Og jeg har allerede oplevet en masse fede ting, som der er mange, der ikke kommer til at opleve i deres liv. Og mødt en masse fede personer. Og så det fylder sgu meget, og jeg hver eneste dag, så tænker jeg på det. Og skriver mine tekster, og holder kontakt med de her musikalske mennesker, og record labels, og producer, og der er en helvedes masse arbejde i det også, så ja, det fylder rigtig meget, og jeg mener ikke selv, at jeg vil have tid til en skolegang lige for tiden, så travlt som jeg har. Yes. Føler du lever stilen fuldt ud, og hvad synes du sådan, det indebærer? Jeg har jo, det som jeg godt vil prøve på, jo, det er ligesom at lave min egen stil og være mig selv, jo. Og det er noget af det, som ingen andre skal symbolisere. Så jeg synes, jeg lever stilen fuldt ud, fordi den stil, det er min stil. Jeg går ikke efter nogen andres. Så jeg kører den præcis, ligesom jeg har lyst til, og den måde, som jeg gør det på, det er den rigtige måde. Har du så nogle etablerede kunstnere, som du ser op til? Det er jo det, der er ved at blive problemet. Det er, at jeg rent faktisk ikke har noget decideret idol, som jeg ser op til på den måde. Jeg kan finde en masse inspiration. Jeg kan finde en masse inspiration fra forskellige kunstnere, om det så er Medina, LOC eller Eminem, eller hvad kan man sige, hard rock metal. Jeg kan ikke så mange kunstnere derfra, men i det hele taget alle genrer kan jeg godt finde noget inspiration fra. Også noget jeg kunne bruge, eller noget, der kunne føre mig til noget andet. Men jeg har ikke noget ideelt idol, jeg ser op til. Så det du siger egentlig er bare, at inspiration, det kan ligesom komme af alting. Det er ikke noget specifikt, det er bare sådan, det kan være alt muligt mærkeligt. Præcis, det kan komme fra det hele. Okay, så det aller sidste spørgsmål. Hvad synes du generelt om hiphop-musikken, både før og nu? Synes du, den har ændret sig, og hvad synes du om det? Før og nu, er det fra... Det var da fra starten der tilbage i... 2000-tallet, fra 80'erne af, eller... Lad os bare tage den helt fra starten. Okay. Jamen, den har jo ændret sig rigtig meget jo. Altså, man skal jo tænke, nu skal vi have lidt historie, kan jeg bemærke på det hele jo. Hiphop, det startede fra USA, og startede faktisk som et råb om hjælp fra slummene, ghettoerne, kvartererne i USA. Og det kom fra den østlige del af USA, fordi der var meget fattigdom og sådan ting. Senere hen, så kom det til det vestlige, hvor det blev den vestlige del, som er West Coast. Og det begyndte at blive noget mere rap om alt muligt andet end problemer fra staten af, og hvad de godt vil have. Det blev noget andet med, hvor seje de er. De skal have store guldkæder og sådan nogle ting. Og dengang der var noget helt andet. Det var meget bandemiljøet, og det var meget de sorte, der gjorde det. Der var ikke nogen hvide. Der var ikke nogen hvide, der var velkommen. Det var deres lille verden. Og det begyndte så at blive meget mere populært. Det var dengang. Vi havde Tupac Shakur, B.I.G., vi havde hele Outlaws, vi havde Ghetto Soldiers, vi havde med sammen. Men i dag, der er det nok noget helt andet. Fordi der kan du se en tynd københavnerdreng, som er helt bleg, stor rap, og han er stadig pisse anerkendt. Hvor at det kunne man ikke dengang. Og hvis man kigger på selve beatsen, selve musikken bagi, som kører bagi, så er det slet ikke det samme. Man har fået studier, man kan producere beats på en anden måde, man kunne dengang. Altså, jeg synes slet ikke, det er det samme overhovedet, men bare fordi det ikke er det samme, betyder det ikke, at det er dårligt. Så jeg synes, det nye er federe.
Så det var også bare det. Var det svar nok, synes du? Ja, jeg synes, det var... Vi kom rimelig godt rundt om det hele. Helt sikkert. Tak skal du have. PA Englander. Ja, men jeg ved alt, men stikker ikke nogen som falske venner. Smasket, klasket tænder, smasket med hænder, men jeg runner med et eget game. Spil dig med shit, så folk siger damn. Du ved, spytter så de alle bliver skudt ned. Du gør det langsomt som en puddel. Nu skal du blive puttet. Bare luk den kæft, du åbner for Englander her, det er din fest, jeg lukker.